Teltcamping er en ferieform, der de seneste år igen er blevet utrolig populær. For mange er det et spørgsmål om at vende tilbage til rødderne, væk fra en travl hverdag styret af moderne elektronik, eller måske er det et spørgsmål om at vise børnene, hvordan far og mor camperede i gamle dage. For andre er det blevet en livsstil at ligge i et telt og høre vinden i blade og træer. En stor fordel ved teltcamping er det forholdsvis lette udstyr, så ferien kan foregå bekvemt på tohjulede køretøjer. Moderne telte findes i et hav af indretninger, størrelser og vægt, afhængig af hvilket formål de skal bruges til. Udvalget er stort, og i disse år er teltcamping blevet trendy blandt unge, børnefamilier og voksne, der ønsker en ferie tæt på naturen. Vi bor i et lille tomandstelt, hvor vi skal bare være derinde, når vi sover, og så sidder vi udenfor ellers. Og hvad hvis det regner? Så kravler vi ind i teltet, jo. Eller også oppe i tv-stuen. Det kan lade sig gøre i et lille primitivt telt. Kan I godt lide den rejseform? Vi kan rigtig godt lide den rejseform. Vi har rejst nu i 9 år rundt på den måde. Siden børnene de er fløjt fra reden, så har vi cyklet. Hvad er det ved teltcamping og cykelferie, der er godt? Jamen, hvad er det? Vi er sådan ude i naturen, og vi ser jo mange ting, når vi cykler på cykler. Når vi kører i bil, så suser du lige igennem alting, og du ser ikke så meget måske. Vi får alle duftene, der kommer ind, og det er det. Mange indtryk. Mange går fra teltet til teltvognen, for blandt andet at opnå en bedre liggekomfort i en seng med springmadras, hvor sengen er hævet over jorden. Så uanset om det regner kraftigt, ligger alle tørt og godt. Mange modeller er indrettet med 2 sovekabiner, så børnene kan få deres eget værelse på ferieturen. Og det er en populær løsning for hele familien. Opsætningen af teltvognen går som en leg, da de fleste stænger er monteret i vognen. Nogle familier vælger teltvognen, fordi familiens bil måske er for lille til at trække en campingvogn, mens en teltvogn kan trækkes af stort set alle biler, og da teltvognen kører i læ af bilen, belaster den ikke bilens brændstoføkonomi. Vi har tidligere erfaring med et telt, men jeg vil sige, at det her med, at du bliver løftet op fra jorden af, det er absolut luksus, og du sover jo helt fantastisk. Man skal ikke sådan tale ned omkring det at sove på en luftmadras, men det her det er virkelig luksus, og der er masser af plads, virkelig, og udluftningsmuligheder også. Det er rigtig, rigtig lækkert. Teltvognen giver ligeledes mulighed for at pakke bagage eller cykler på ladet under kørslen. De fleste teltvogne kan udbygges med en hel del tilbehør, såsom solsejl og fortelt, mens køkkenet ofte er standard i nyere modeller. Mange familier, der holder ferie under sydlige himmelstrøg, sværger til at sove i en teltvogn for at mærke den dejlige brise, der udlufter vognen gennem åbne vinduer og myggenet. På campingbranchens hjemmeside www.campingbranchen.dk kan du netop nu vælge mellem ca. 120 nye og brugte teltvogne til priser fra 6.000 kroner. Campingbranchen er en sammenslutning af forhandlere, importører, agenter, udstyrsleverandører, forsikring, finansiering. Vi har et reklamationsnævn, som behandler eventuelle reklamationer. Vi har en garantifond, som sikrer kunden, hvis der er noget ved handlen, der går galt. Hvis du kunne tænke dig at opleve den dejlige atmosfære på en moderne campingplads, selvom du ikke har dit eget campinghardware, såsom telt, teltvogn, campingvogn eller autocamper, så kan du leje en hytte eller en luksushytte på de fleste campingpladser. Moderne hytter på campingpladser har en høj standard med bad, toilet, køkken, soveværelser, opholdsstue og udendørsmøbler, så du kan nyde morgenmaden, mens solen står op. Mange hytter har ligeledes tv og ofte trådløst internet, så du kan medbringe din PC og læse nyheder eller orientere dig om områdets mange seværdigheder og planlægge dine udflugter. I Danmark alene er der 500 godkendte campingpladser placeret på nogle af de smukkeste steder, og de fleste af disse pladser har hytter til udlejning. En ferie i en campinghytte giver dig et godt indblik i livet på en campingplads. Og skulle du falde for den friske luft, de topmoderne faciliteter på campingpladsen og måske et godt naboskab, så kan det være, at du næste gang overvejer at ankomme med din egen campingvogn på krogen.